I dag spiller vi Minecraft, hvor solen er på vej ned, og vi spiller ikke bare alene, vi spiller med, hvem er det? Det er Dennis, eller Toby, 5310. Sig hej. Sig hej. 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 Hej, hej. Hej. Sådan. Så skal du præsentere mig så gør jeg det også. Og med mig i dag har jeg... Hvem er det nu? Hvem i hulen er han? Det er da Lasse. Hvem er dig? Det er mig. Kan du så også sige hej? Vi skulle vel have lavet, den der farm, der du har snakket om. Ja, og jeg har også allerede planlagt, hvordan den skal være. Så jeg begynder bare. Jeg skal nok ikke dække det hul der til. Ja. Jeg har noget mere træ, når jeg fælder lige det sidste herover også. Nå, men altså det hul der, vi kan komme ned her i siden nu. Nå, okay. Men jeg skal bare lige, jeg ved ikke. Nej, men det er fordi, de skal jo have en gåstige derhen til jo. Ja. Nå, på den måde, hvor vil du så have? Nå, du er udenom her. Okay, så du vil egentlig bare trække dem den vej? Ja. Okay, men du får lige det sidste mit træ her. Det er bare lige 12 logs der. Ja. Og så vil jeg gå i gang med den der anden farm til sugarcanes og alt det der. Ja. Du har sgu lave en ovn mere. Det er fordi, jeg lige skulle prøve at se, om jeg kunne lave sådan et eller andet table. Men jeg kan ikke helt huske, hvordan det laves. Et hvad? Det var noget, jeg havde set i en film, så jeg ville prøve at se, om jeg kunne lave. Okay. Men det lykkedes ikke helt lige. Jeg kunne ikke huske rækkefølgen lige så, men... Så jeg kom bare til at lave en her. Jeg er også kommet til at lave en kisten her, som du kan se. Nå, ja. Der kan vi have toolsen i, faktisk. Det er fandme godt tænkt, Dennis. Og helt uden du vidste. Jeg er dygtig. Ja, hvad hedder det? Det er første gang. Gider du lukke røven? Nå, nu vil jeg sige det også bare. Nej, kom her, Will. Kom her. Det var ikke der, vi var med. Ud der. Altså, vi har optaget det her lige efter, vi har optaget den første episode, så... Der var ikke rigtig noget, vi kunne give os til, så... Og uden filmene, de blev for lange for jer. Så I bare sprang i filmene, så... lavede vi lige sådan. Hvor vil du have dem hen? Altså, hegnet, det skal stoppe her, så skal huset komme her. Nå, så skal den der lille hus komme her. Nå, så du vil egentlig have, at de stadigvæk skal gå rundt derover eller hvad? Ja, det er sådan, de har en lille mark, de kan gå på nærmest derover, men huset er derhen. Så vi kan få dem i sikkerhed for creeper og sådan noget. Der er stald eller hvad? Ja. Okay. Jeg synes bare, nej, det er også dig, det er dig, der bestemmer det. Det er dig, der bygger det. Det er ikke mig. Har du et problem? Nej, selvfølgelig har jeg da ikke det. Altså, hallo Dennis. Overhovedet ikke det. Jeg ved ikke lige, hvor fanden har jeg egentlig lavet sheets ud af dem alle sammen. Nå, vi laver den så langt der. Og vi har stadigvæk ikke fået ham Frederik med på kanalen, så... Nej, vi har heller ikke lige spurgt. Nej. Vi ved, vi får... Nå, måske. Det ved vi næsten. Så har vi orket heller ikke lige at spørge. Men han er i hvert fald ikke med endnu. Sådan det er bare det. Men vi håber, han kommer med. Så I også kan møde ham. Så vi håber, at I tager godt imod ham. Ikke være for mod ham. Au. Det er kun Dennis, man må Det er du død af det skelet. Jeg har ikke lagt mærke til den. Okay, jeg nakker den for dig. Jeg stod ligesom og var i gang. Død over skelet. Så kommer det fede røvhul og skal skyde mig. Hvilken level er du i? Nå, du er selvfølgelig 0. Jeg er 23. Næsten 24. Har du stadigvæk et problem, hva'? Nej, faktisk ikke. Jeg gør lige... Elle har bare et problem med mig for tiden. Nej, det er faktisk ikke. Jeg kan bare begynde at irritere dig med, I tabte. Ja, hvad så? Faktisk bare lidt ligeglad, tror jeg nok. Skal vi også fortælle, hvem det var, I tabte? Nej. Okay. Vi vil ikke fortælle, hvor vi er henne. Vi vil bare fortælle, at vi er i Nordjylland. Vi bor i Nordjylland. Nej, vi vil ikke fortælle så meget. Hvis nu I alle sammen lige pludselig kommer rendens efter os. Eller jeg har et hate house. Hvis der kommer nogen af dem. Det er jo selvfølgelig ikke sikkert. Hvis der er nogen, vil I så ikke godt lade
Hvad med at kommentere? Vi hader sådan set sådan. Ja, vi hader hatere. Vi laver hate på hater. Prøv lige at se den mandekrop, hvor den arbejder. Så tænker man om gamle dage, kan I mærke det? Hold kæft, hans ansigt, det er godt nok. Det ved jeg godt, du har default skin på for mig. Du er tæt på nu, mand. Og for noget skin har jeg. Jeg kan stille mig helt herop. Så kan jeg kigge dig ind i det ene øje. Nu kan jeg se dit hår meget. Kys min røv. Okay, fra min side der, det så altså pervers ud, når jeg stod sådan her. Sådan der. Au. Nu har jeg også lyst til at slå dig. Kom her. Kom her. Så rammer jeg kisten. Nej. Jeg bryder ind. Jeg vil altså ikke. Nu bliver jeg desværre nødt til at slå dig ihjel. Du kommer ind på mit hus. Eller, nå, jeg tror ikke lige, vi skal sove, måske. Nej, ikke når du ligger der. Det ser nu stadigvæk meget mystisk. Jeg teabagger der bare. En stor hjem du har. Du behøver sikkert at sove. Jeg sover. Sov for helvede. Nej, lad nu være. Seriøst. Sov nu, Dennis. Jeg tør ikke være noget. Jeg har mørkeret. Eller det har jeg ikke, men alligevel er tæt på. Eller sådan noget. Hvad var lige jeg skulle til at lave? Jeg tager lige noget. Lad nu være, Dennis. Ja. Stop dig selv. Hvad skal jeg nu stoppe mig selv med? Bare stop dig selv. Jeg er ligesom i gang med noget herude. Nå, så det er det ligesom var. Hvad var lige jeg skulle lave? Vi har ikke nogen logs, det har vi ikke, nej. Her har du nogle logs. Logs? Ja, logs, du helt i træ. Jeg har 12. Ja, må jeg lige få dem? Kom imod. Jeg bag dig. Spørger du pænt om dem? Må jeg bede om nogle rigtig dejlige logs, som den rigtig dejlige Dennis han har? Du har eddermame under dårlig mave, må jeg sige. Jeg har, skal vi kalde det hård mave? Men så skulle det være sten, Dennis. Det var ikke god. Ja. Undskyld. Jamen, jeg siger det, altså. Nå, ja, dem kan man... Ej, det vil sikkert dumt ud. Så skal vi bruge den alligevel. Sådan. Det er bare blevet 1000 gange sværere at sætte dem sådan her. Jeg skal sætte dem okay. Kom her, træ. Blop. No! Hvad siger du? No til. No. Er det fordi du er grim? Har du kigget på dig selv for nylig? Ja. Og jeg så en pisse meget lækker steg, og han hed Lasse. Det er mig. ham gad jeg godt at se. Du kan bare se mig. Og han er ikke lige så pæn. Jo, Dennis. Ups. You're freaking, hvad hedder det? You're Bolly. You're Bolly, ja. Yeah, you are a Bolly. Eller, hvad var det jo? A bully eller Bolly, eller hvad fanden. Det hedder på engelsk. Det er jo fandme en stor stand, de skal have. Det er større end vores hus. Nu er jeg bare lige Lasse, at når vi får parret dem og sådan noget, ikke? Ja, hvad så? De får heller ikke lov til at få det hele, for jeg vil have. Nå, du skal bo i det ene hjørne? Nej. Nå. Ja, du passer også godt ind til dyrene. Jeg vil have, for eksempel her. Ja, hvad vil du have der? At vi kunne jo i det hele taget, det mad, nu ved jeg godt, dyrene ikke spiser, ikke også? Men når vi skal have dem parret, så kunne vi stille hernede, hvor vi ligesom har jeg lytter. Eller, måske ikke helt. Okay, det var måske også lige en rigelig stor en, de fik. Det er lige meget. Bare byg. Just fucking build it. Just do it. Jeg ved ikke om, fik vi sagt det i sidste episode, at vi egentlig ville kun have store træer på, hvad hedder det, på de der her bøger. Ja, det sagde du. Nå. Men det vil vi i hvert fald kun have. Det giver godt med træ.
Nu har vi så Det næsten er jo en ikke, ikke det, jeg vil. Jeg vil bare have dem til at stå, så de ser pæne ud. Nå. Jeg var ikke lige helt med ind i det. Nu er du fandme også dum. Åh, Jamen. Just saying. Kraft til lortetræer, mand. Men jeg synes faktisk, det er lidt sjovt, nu sådan skal jeg begynde at optage. Men min stemme, den lyder eddermame godt nok anderledes end i forhold til, hvordan den er. Når man lige, jeg lige sidder og lytter igennem den første episode. Det lyder bare sådan helt anderledes. Det er eddermame sjovt, at skal sidde og høre på. Sådan er det jo bare. Jeg aner ikke, hvordan det kommer til at se ud på YouTube endnu. Om der kommer nogle kanter eller noget, som vi skal lave om på. Nej, det her over, ja. Vlogs. Sådan. Der fik vi da en rigtig fin. Prøv lige at komme og se. Den skal selvfølgelig nok lige have været oppe i luften. Nå, sådan der kommer den til at se ud, sådan. lad os se. Hvad? Jo. Okay. Og virkelig interesseret, hva'? Hvordan var det nu lige, vi lavede den på den der tech-server der? Det var 9 gange 9. Skal jeg lige til tal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og så piller vi lige det her væk. Jeg skal faktisk have 2 gange. LOL. Jeg får alle mulige ting ud af at gøre det. Nå, det er fordi, at det er det der MCMO, der gør det. Jeg har lige fået noget glowstone dust ud af at grave, hvad hedder det? Se, LOL. Nå. Okay, så det gør den. Shit. Jeg lægger godt nok lidt. Hvorfor har du ødelagt det ene store træ? Prøv lige vent lidt. Jeg laver lige nogle andre. Og noget. Nej, det kan I også godt se. Vi kan måske sætte den der ned i hvert fald. Det er nok givet. Og som sagt i sidste episode, giv gerne nogle eksempler, hvad vi kan lave. Tog du æblerne? Ja, jeg kommer til at tage 2. Vil du have dem? Nej. Jeg hedder bare min egen. Du skulle vist til at sige et ord. Ja, også det. Det må man ikke. Hvorfor ikke det? Det er fandme godt nok fedt, det der MCMO. Jeg får glowstone også og sådan noget, jeg ved det. Det er bare at grave. Her har vi tray. Skal der godt raves der. Grav lige igennem her. Så træ der. Skal der graves den vej. De har bare ikke ret meget, vi kan bruge de glowstone dust til endnu. Lasse, Ja. kom lige herover. Nej. Jo, kom lige. Nej. Jamen det kan godt nok sige, hvis man kigger op på mappet der, så begynder det godt nok ligne noget. Hvorfor skal jeg komme, Dennis? Dennis, prøv lige at sige mig, hvorfor skal jeg komme? Hva? Dennis, Du prøv skal lige lige at se, gøre at det. Dennis, prøv lige at svare mig. du skal Hvorfor lige... skal jeg gøre det? Hvorfor? Hva? Nå, jeg skal komme. Hvad skal jeg så se, hva? Hvad er Dennis, hva? Hvor er du henne? Jeg er lige her, Dennis. Hallo, hvad skal jeg? Ja. Prøv lige at se herom. Er det ikke godt nok lavet? Jo, men den der port der, den skal være inde herinde. Der. Ja, ja. Ja, så. Jeg bestemmer. Hvad? Nå, nej, det kan vi nok ikke rigtig gøre endnu. Hvad? Hvis du lige får puttet de sidste 3 bare lige en gang mere rundt, så kan vi faktisk begynde at lukke dyrene herhen her også. Ja. Nå, men jeg begynder, de kommer nok ikke lige med det samme. Vi hakker den der væk. Sådan. Til nu kan I komme herop, lille små grimme dyr. Dyret? Kom her, se. Nå, jeg går videre med min mark. Fik vi? Nej. Nu glemte jeg at plante træerne igen. Lasse, har du åbnet for dem dernede? Ja, det var. Den første kylling er på vej. Nej. Au. Nej. Jeg havde kylling. Kom op her.
Vil I have æble? Det tror jeg sgu egentlig ikke, Dennis. Den sådan, det... Nej. Se, jeg spiser det. Altså, I må virkelig undskylde, hvis det lægger lidt, men... jeg tror jeg lige, jeg skal sætte den ned i... min options her. Hvor jeg var svedet hen, jeg vil lige lukke dyrene ind. Lige se. Here we go. Graphics thing we back to fast, så... går nok også. Det burst lige til sidst. Jeg skal faktisk lave nogle stone slabs, som så skal gå hen over vandet, så alle de der seeds eller wheat, det ikke ryger der ned i. Det er ikke som nej, jeg glemmer det der hver gang. Fordi jeg bliver så vant til at spille Ticket. Og nu skal det ikke lyde som om vi bruger hele vores fritid på at sidde og spille Ticket og sådan noget. Det er nu ikke det vi gør. Ikke altid, vi spiller også Minecraft. Og alt muligt andet shit. Ikke så meget shit, men alligevel. Sådan der. Nu skal vi bruge en ho. Nu skal vi snart sove igen, det er det hele på. Jeg lukker også snart dyrene ind. Kan de ikke det alligevel? You're ready, ho. Det ved det godt. Der var en grund til, at jeg havde lavet det der. Lavet hvad? Hej, og sådan noget. Hvorfor du bare lavet? Det er godt nok noget underligt tag. Der er godt nok noget mørkt den. Jeg har lige 2 førklæder, jeg kan sætte. Sæt en herovre. Det er bare så der ikke spawner monster. Det er træls her. Kulling! Jeg skubber dig igen. Kulling blev ven. En ko er på vej. Okay, den bokker der helt vildt. Hvad? Det gik ned i jorden så. Nå, jeg tror ikke lige vi skal gøre en sove. Nej, lige 2 sekunder. Jeg skal lige prøve noget. Nej, vi skal sove. Sov nu bare, Dennis. Hvad? Skal jeg slappe dig, hva'? Dennis, kom her. Folk det kæft. Hvad laver du? Nu du bare have dem til at gå derover nu. Kan de ikke selv bestemme det? Hvad? Nej. Så bare lige få nogen af dem derover. Vi skal fandme sove nu. Jeg ved Kom godt, jeg er mørkeret. Jeg ved også godt, jeg er mørkeret. Jeg kan ikke holde til det. Dennis. Jeg har fået en ko indenfor. Nu går jeg altså ind i huset. Jeg tør ikke. Jamen, jeg går herude lige. Jeg kommer lige 2 sekunder. Så lægger jeg mig til at sove nu eller sådan noget. Jeg ved heller ikke hvor langt. Nej, nu glemte vi det igen. Skal vi sige, når den anden den er færdig med at rendere, så stopper vi med op til. Lige se hvor langt den er kommet. Den er kommet cirka 75%. Jeg får kun én med hver gang. Kom nu bare ud og eller ind og sov, mand. Magter det ikke, John? Jeg skal godt nok lige huske, at jeg havde et eller andet timer på. Min proces, den står på 100% lige nu. Eller CPU, fordi den står og filmer, den spiller Minecraft, og så renderer den i film også. Dennis, kom nu. Ja. Nu er nogle dyrene blevet lukket ind. Dennis. Ja. Kom nu. I morgen lukker jeg lige dyrene ind igen. Mange. Ja, Jeg kan ikke sove, fordi der er monstre i nærheden. Så skal jeg sove så.
kraft helvede, nu skal de. Og jeg har ikke lige noget svært fra mig. Okay. Jeg kan lige satse på, at der er en lille... Det er fordi, der er en edderkop herinde, Lasse. Hvorhen? Inde ved dyrene. Jamen, hvorfor er der også det, Dennis, hva'? Den er smadret. Ej. Sådan der. Et klødeligt bag mit ene øre. Sådan, det var meget bedre. Nej. Vi tager nogle seeds, hvor nu ellers lige har dem her. Så skal jeg i gang i den nye farm herovre. Jeg skal bare lave nogle flere af dem her. Så vil jeg sætte lidt fedt ud. Så er man godt lige kan bruge Gexes lynmakro til. Kraft helvede, jeg mangler et. Nå, vi skal lige lade tømme den her over for alt muligt lort, som hedder weed og alt muligt andet. Og seeds. Weed og seeds. Okay, jeg fik 21 der. Ej, nu er jeg fandme lidt sulten. Ned det. Kunne man nok godt ikke. Men Dennis. Ja. Vil du se, hvad man kan gøre med sådan en? Man kan kaste det hovedet på mig. Det er præcis. Hvad laver du? Kaste det ikke på dig. Du skal fandme ikke kaste på et æg, når man selv bor i en høne. Okay, den kan godt mærke, at den blev lidt dårlig, den der. Men okay. Okay, det er virkelig lidt akavet, det her lige nu. Lidt meget, faktisk. Saplings, de skal derind. Shoots, der. Vil du være med til fisk lidt, Dennis? Jeg synes kun, der er lige et får her, der lige skal have lidt hjælp. Lad os komme lige og hjælpe det får her lidt. Hvad? Kom lige og hjælpe det får her lidt. Nu skal jeg skubbe. Så. Kom så for. Hallo, kuku. Gå frem med dig, dumme for, og jeg er stadig pisse sulten. Frem, kulling og for. I skal den samme vej. Ikke som mig. Men alligevel... De vil ikke have noget. Nå, så skrider jeg. Sugarcanes, de er fandme blevet store. Den glemte jeg lige igen. Vi skulle lave en farm til den der. Nu skal jeg altså ind og have noget æde, så er jeg ligeglad. Jeg tror godt nok også snart vi skal have et større hus. Det bliver sådan lidt kompakt herinde. Men det er hyggeligt. Det er det. Er ikke også rigtigt, Dennis? Jo. Vi sover rigtig tæt. Lad os høre. De to dyr, der ikke vil ind, må smadre dem. Godmorgen røv. Vi har kun... Prøv lige at kigge, hvor mange får vi har. Så skal vi bruge... Nej, ja, vi har 2 får derinde, så det må du faktisk egentlig godt. Hvad med hønsen? Der har vi også 3. Så nak dem der. De vil bare ikke høre efter. Det var da et fint lille stald, jeg fik bygget mig. Ja, den er bare ikke så lille. Vi lige se, hvor langt den er nået nu. Den er 93, så vi er faktisk snart færdige. Det passer også med, så skal vi lige have lavet noget tag på et tidspunkt. Det bliver nok ikke lige... se, der er godt nok et grimt dyr derinde. Inde i vores fold. Nej, dyret må ikke slippe. Nu bliver jeg nødt til at dræbe dig. Hvor mange liv har du tilbage? Jeg har mistet 3. Kom og dans på vores gamle mark nu. Kom der ikke danse, eller hvad? Skal vi danse sammen? Skal vi have noget rigtig teknomusik her? Jeg glemte din knockback. Seriøst, ikke slå på mig nu. Hvor mange liv er du tilbage nu? 3. Nej, pas lige med, at du dør. Altså, vi jævner det hele med jorden.
down. Vi er fucking færdige. Værsgo, vil du have det? Au. Ups. Døde du lige der? Ja. Nå, men tak for det, jeg gerne måtte få. For jeg fik vist det hele. Ja, der er det. Ja, Dennis, hold, stop. Down. Fuck et lag, det lige var. Yes, jeg har ikke mærket noget. På bukser. Ja, du må undskylde bukserne, dem var jeg kommet i. Der er kommet... Jo, der er kommet store træ mere. Skulle lige til. Vi elsker store træer. Vi laver ikke andet. Den er faktisk sådan rimelig ved at være færdig nu, så... Først også lidt med, at du døde en gang. I den her episode, det skal du også næste gang. Tror på det. Ja. Sådan det er jo bare. Vi kan lige vise til dem, der ikke ved, lad være. Jeg har bare fanget dig. Altså, du kan lige tage med, hvordan det er, man laver en fiskestang. Nu når vi skal fiske i næste episode. Hvad? Du kan lige vise, hvordan det er, man laver en fiskestang. Lige inden Nå vi ja, jeg skal lave en ny. Ja, det er også rigtigt. Bare Skal det lige... jo ikke være nogen tutorial, det vi laver dem her. Men nu kan I se den her. Det var fordi han ikke kunne finde ud af det. Men det er rimelig simpelt. En stang, eller 3 faktisk, og noget snor. Så bliver det til en fiskestang. Jeg burde jo egentlig... Læser du? Kraft helvede, Dennis, du må godt få min gamle fiskestang. Nej, jeg er lige ved at bygge en ny. Du har lige fået det. Fuck. Skal vi kaste fiskestængerne ud sammen? Og så ellers sige, det var det. Lige 2 sekunder, jeg skal lige have en ny. Du må gerne tælle til 2. 1. 1,5. 2. Okay, du er her ikke. Ham Dennis, han kan man aldrig stole på. Jeg fisker ingen grot i stedet for. Nu må du kraftedeme nu, gonna fuck you up og alt muligt. Okay. Fiske. Når jeg kaster min fiskestang ud, så holder vi. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Farvel!